Okay. Ja. Nå. Hvorhenne? Okay. Ja. Ja, ja. Der er noget, der blinker rød, eller hvad? Jamen, hvad hedder det? Kan man gøre noget? Altså, står der bare vent, eller hvad, stadigvæk? Men er der noget, der bevæger sig, eller et eller andet? Ja. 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 Nå, der sker ikke noget. Ja. Nå, men så prøv at trykke cancel. Jo, man gør så. Ja, det vil du gerne. Jamen, kan du ikke lige styre den? Kan du ikke sætte dig hen til den, mor? Det er lidt nemmere.